jamen magt er jo øh, er for mig indflydelse. Og magt i sig selv har ikke nogen værdi. Indflydelse har selvfølgelig værdi. Øh, jeg har jo indflydelse over for mine børn. Så den magt eller følelse, jeg har over for dem, synes jeg et eller andet sted, er det største ansvar. Øh, så er jeg, har jeg jo indflydelse til, at... I dag, som virksomhedsleder, har jeg også indflydelse til at skabe nogle oplevelser for andre mennesker. Øhm, magt er jo noget med, man, med at du har et ansvar, og det skal man jo ligesom på en eller anden måde respektere, både over for sig selv, men også over for de mennesker, som jeg har ansat og som jeg har et ansvar over for. Øhm, magt... Jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg kan ikke rigtig... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Det er ikke noget, jeg bruger sådan en sådan rigtig energi på at tænke på, hvad jeg har af magt, eller hvad jeg har af indflydelse. Jeg har det jo, altså i en eller anden omfang. Nu sidder jeg med sommerballet, eller... Men har det været en eller anden form for ubevidst magt, der har været i den her snak omkring... Da du forlod den kongelige ballet, lad altså dit ønske om også at gøre finkulturen lidt mere almindelig kultur. At det, det betyder jo et eller andet ude i samfundet. Hov, nu er der en mand, der lige pludselig siger, her har I noget ballet, som, som er for alle. Det er vel også en eller anden magt, som giver noget til folk Jamen igen, jeg synes, det, er en, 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 det eksempel er jo meget godt, men det er jo mere en indflydelsesting af, at jeg ligesom ud fra en lyst, ikke, så kan man sige, at, at min magt eller min indflydelse er jo, at jeg har nogle muligheder for, at via det, jeg har etableret som danser, fået en eller anden platform, fået et vindue og fået noget taletid og en respekt forhåbentlig, til, at nu går jeg ud og laver noget og bliver ved. Det er jo også noget med at blive ved. Det er jo ikke noget med at få en fix idé og så skride fra den, når der gået en halv time. Så det er noget med at blive ved, og når du på 20. år bliver ved med at insistere på, at vi vil godt digte nogle nye oplevelser i sommerballetten, så får du jo på et eller andet tidspunkt noget taletid og noget, noget fylde og en position, fordi at så mener du det jo. Altså det er jo ligesom Kim Larsen, han har jo også en, en position i dansk musikliv, fordi manden har så været på banen i så og så mange år. Jeg tror ikke, han vil selv vil kalde det magt. Jeg tror, han vil kalde det, at, han får lov til at gøre noget. Og jeg føler også, at jeg får lov til at lave forestillinger. Så jeg tænker jo mere på, at jeg føler mig privilegeret, fordi jeg har været danser og gjort det godt. Og jeg har fået en ny idé med at lave sommerballet, og bliver ved med at gøre det. Jamen, så kommer der jo en eller anden form for, når du hoppet op og ned og råbt længe nok, jamen så lægger man jo mærke til det på et eller andet tidspunkt. Og når så samtidig publikum synes, det er en, en spændende ting, og en anderledes tilgang til dans og til ballet og moderne dans, jeg tænker jo, jeg tænker på publikum, jeg tænker ikke på kulturen, jeg tænker på publikum, jeg tænker på, hvordan kan jeg tage så mange mennesker i hånden som muligt og komme ind og se den her forestilling og gøre det i øjenhøjde og tilgængeligt, og ikke gøre det fint kulturelt eller isoleret eller for nicheagtigt, fordi det interesserer mig sådan set ikke. Jeg vil jo gerne berøre og berøre så mange mennesker som muligt, og ikke så få som muligt. Og det samme med at og at lave hoteller. Det, det, er ikke, det er en blanding af at være et personligt projekt, men det er jo ikke et ego-projekt. Det er jo et personligt projekt, fordi jeg har noget, jeg gerne vil. Og jo flere mennesker, der kommer og kan mærke det, og kan få en oplevelse af det, og føle, ej, hvor var det min fed dag, at det var en fed konference. Og, øh, vi, det var vildt kreativt, fordi vi blev enormt inspireret af den kunst, der er på væggene, eller udsigten, eller skidesøde mennesker, der arbejder her. Så det er jo mere den der magi, de oplevelser, som jeg synes, jeg har haft en mulighed for, og som jeg har en mulighed for, som jeg er sindssygt glad for. Så, så det er faktisk mere den der autenticitet, som du tidligere har været inde på. Det er mere end det er nu gør jeg noget, fordi jeg har en magt. Du gør det, fordi lyst. det er ægte for dig. Ja. Amen, det, det er nok et eller andet overskrift, på alt, hvad jeg gør, Det kommer jo helt ud fra den der 13-årige dreng, der sidder og kigger på en eller anden mærkelig øh, Og Så det, det, er jo, det er jo fri fantasi der ligesom har drevet værket. Og øh, det er jo også det, der er mit allervigtigste redskab. Det er min egen intuition og min egen fantasi og min egen passion for det, som jeg finder på. Og hvis ikke jeg bliver ved med at holde fast i det, jeg er ikke mærkonom eller advokat, jeg, jeg, er, jo, jeg er jo sådan en øh, jeg er jo sådan en fantasifætter. Og det, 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 er jo, det er jo den, jeg skal holde fast i, og det er jo det, jeg skal være tro imod og autentisk overfor. Og hvis jeg er det, autentisk i det så håber jeg da også, at jeg kan blive en god inspirator og en motivator øh, over for andre mennesker.